Godt, vi skal i gang med dejlige danske blåmuslinger. Blåmuslinger, hvidvin, lidt forskellige finhakket løg og hvidløg, masser af urter og specielt estragonen. Jeg ved ikke, hvor mange der bruger det her til deres muslinger, men estragonen, frisk estragon til sidst i retten er fantastisk. Yes, nu skal vi bare lige have stegt lidt grøntsager bløde, lidt fennikel, lidt hvidløg, lidt finhakket skalotløg, lidt finhakket urter. Jeg gemmer en del af urterne til sidst til retten. Sådan der. De skal ikke brankes, de skal bare lige blive bløde i lidt olie. Godt, så skal vi have noget hvidvin på. Grøntsagerne er blevet dejligt klare og bløde. Sådan der, og så skal der bare skrues max op for den. Så er det bare på med muslingerne. Hurtigt låg på. Og det vigtige er, at muslingerne får det her varmechok rigtig hurtigt, så det åbner sig med det samme. Og det er dejligt med induktion, der er altså masser af knald på. Godt, der er rigelig gang i den. Husk lige at vende muslingerne en gang, så alle de får den samme varme. Så lige et minut endnu. Så er vores dejlige dampede muslinger færdige. Dem slukker vi lige for der. Så tænder vi for noget pastavand. Bum, der. Og får bare hældt lidt af den gode saft fra til vores sauce. Så. Pastavandet i gang her. Den er klar til fløden nu. Whoops. Lille skvæt og et hurtigt opkog. Så har vi fået vores opkog på fløden her, og så tager vi lige et lille cowboytræk. Vi tykner vores sauce med en æggeblomme. Der er det vigtigt, at vi lige får skruet ned med det samme. Bum. Og så får pisket. Ellers koagulerer ægget og gør saucen klumpet. Således her. Jo, der. Sådan. Så bare gang i muslingerne. Bum. Og masser af vores friske grøntsager, fint skåret her. Over der. Persille og dild. Og naturligvis vores estragon. Sådan der. Hurtigt, enkelt og lækkert.